montagen her, og jeg skal lave en rundvisning med mit hus. Så hele det her er mit værelse. Tid til at se min mors værelse. Og det her deres værelse. Vores kælder. Og det her er et sted, og her er stedet, hvor strømmen er. Og mit legeværelse er herinde. Vores badeværelse herinde. Det her er vores gæstetoilet. Så skal jeg på min værelse. Nu skal jeg lige have en ny el. Nu skal jeg lige have noget på. Vi tager lige en kort pause. En gang til. La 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 la. La la. Sig hej til Mario. Vent lige. Og på Mario, så har jeg lige glemt noget. Okay, nu er jeg klar. Hipsi dupsi. Nu er jeg ved til Mario. Og jeg kom til at rydde en lille smule af min julekalender. Men den her video slutter ikke nu. Fordi i dag har jeg husket at vise jer de her. Nej, det har jeg ikke. Men det er fordi, at jeg har været syg i dag. Og den, der går i min skole, Spansbjerg skolen, Spansbjerg afdelingen Kosmos. Jeg går i 3. B med mig. Jeg havde ondt i maven. Jeg kunne ikke komme i skole. Det var det fordi, jeg var noget opført. Pyt med det. Og jeg skal også vise mig min nye hvide bamser. Det her er Pip. Det er Fru Mus. Hvor er din tøj hen? Og det her er Ninos. Det her er Kærlighed. Det er Fru Bamse. Og her... Jeg ved ikke, hvad jeg skulle vise ellers mere. I næste video viser jeg min have. Hej. Jeg håber, du kan lide den her video. Mwah! Sig først farvel til Mario. Ups, jeg skal ikke slutte nu. Men det er også noget, jeg skal vise jer. Men det er fordi, at jeg ikke kan klare det alene. Men jeg glemmer at sige næste video. Jeg skal have kagen. Nu, så i næste video tjek den, for jeg skal vise rundt